Halløjsa, Michael tilbage med en anmeldelse fra Libro Liquid Purity serie. Libros Purity serie har den lavet i samarbejde med Decadent Vapors, som jeg synes laver nogle ufattelig gode essenser, som er dejligt rene i smagen. Der er ikke noget syntetisk over dem eller noget som helst. Så det er nogle væsker, som jeg holder ufattelig meget af. De kommer i sådan en lille plastikæske her, beholder, hvor der så er en 5 ml flaske inde i. Jeg vil sige, man kan få alle fra der Libros Purity serie, det kan man også få i 30 ml, hvor de så er i en glasflaske med sådan en dryppipette i. Men dem jeg har her, det er 5 ml og drypflaske. Som tidligere nævnt, så har jeg ikke smagt på de her væsker før. Jeg har ikke været inde og læse om dem, for jeg synes, jeg vil give jer min ærlige mening omkring, hvad det er, jeg synes om de her væsker. Denne gang, der skal jeg kigge lidt nærmere på en, som hedder Windfall. Den skal vi svært se. Men ja, det hedder den i hvert fald, Windfall. Windfall, hvad er Windfall? Er vi over i noget frugt måske? Jeg ved det ikke. Vi kigger nærmere. Der er lige sådan en forsejling på, der lige skal pilles af. Ja. Frugt. Æble. Den dufter dejligt frisk. Jeg vil sige, æble er faktisk mystisk nok en af dem, som jeg stadigvæk har så gode og virkelig at smage eller dampe. Men jeg tror måske det er min debut inden for de her æble smage. Men lad os prøve den gang. Giver den lige nogle flere dryp. Får helt klart en eftersmag af æble. Der er god halsgræs i. Smagen synes jeg umiddelbart ikke er så kraftig, som den dufter. Det kan man så spørge sig, om det er godt eller skidt, men jeg får en dejlig eftersmag i æblen. Men jeg synes, at duften er en lille smule mere kraftig end selve smagen. Lidt tam, synes jeg egentlig i selve smagen. Jeg havde nok håbet på, at der var lidt mere gang i selve smagen. En lille smule skuffet. Jeg havde helt klart glemt til at få kastet en masse æbler i hovedet. Men det synes jeg ikke rigtig, jeg får.
Jeg får en æblesmag, får en eftersmag af æble, men ikke sådan en kraftig æblesmag. Det er en, jeg er nødt til lige at dampe noget mere. Måske jeg skal have den på noget low resistant, for at se om det kan ændre smagen en lille smule. Måske køre noget højere volt på den. Men i hvert fald med 3,6 volt. 3,6? Ja, 3,7 ved det så. Med en 510, almindelig 510, der er det ikke, der er smagen ikke særlig kraftig. Så lidt fesen, vil jeg sige. Men dog alligevel, så fornemmer man det, man dufter. Bare ikke så kraftigt. Men det var Windfall ja, fra Libros Pyriteserie. Hvis I kigger nærmere på Libros Pyriteserie, så kan I gå ind på libro.co.uk, og over i venstre side, der er en link til deres Purity Range, eller Purity Serie. Nogle dejlige, friske smage, men den her vil jeg sige er en af den første, jeg har stødt på endnu, hvor smagen ikke er så fremtrædende. Lidt et minus, men stadigvæk en god smag. Men det var alt for mig. Happy Vaping.